No shot, han ikke står inde i den her Der er position. faktisk no way, at du rent faktisk er dårlig nok til, at du spiller lanen på den måde her. Altså, hvorfor står du ude i lanen, mate? Du ved godt, du kan hoppe fra busken af, ikke? Jo, jeg gør for helvede. Jeg har ikke tænkt mig at sige noget. Jeg kan godt lide stillhed. Seriøst, ham der streamer Troll, han fucking skamer mig legit. Han har fucking skamet mig for 100 kroner. Kom ind igen, dit fede svin.